går du og drømmer om en bønnehoodie, en bønne-t-shirt eller måske en bønneplakat, så kan det hele fås inde på katron.dk. Hej og velkommen tilbage til en ny video på min kanal. Hvis du er glad her, gør det som altid. Anbefaler jer at gå ned og trykke subscribe og så klokken til, så I får en notifikation hver gang, der ligger en ny video op. Og i dag er vi tilbage med noget mere Roblox Adopt Me. Og lige inden vi går alt for meget i gang, så har jeg altså lovet at trade med to personer. Den ene er Frida. Jeg ved ikke, hvor Frida er henne. Frida? Der er Frida. Det er Frida. Vi skal trade. Hun har en Golden Griffin, og hun sagde, at hun ville gerne trade sin Flyrate Golden Griffin for en Neon Drage og for en Kenguru. Så det er selvfølgelig bare, hvad vi gør. Hun får en Neon Dino, og eller ikke en Dino. Det var det ned. Hun får en Neon Fly Drage og en Kenguru. Så lad os bare trade det, tænker jeg. Sådan der. Det er mit første sådan golden pet, som faktisk er mit. Og det er faktisk også det, som vi skal trade i dag. Så det er jo mega fedt. Det bliver rigtig, rigtig sjovt at prøve at trade mit golden pet, som faktisk er mit. Jule, hun sagde, at hun havde simpelthen en gave til mig. Jeg ved ikke, hvad gaven er, men det er noget, jeg må få gratis. Og det ser ud som om det er en golden unicorn. Jeg er ikke sikker på, om jeg må få en golden unicorn af Jule gratis. Men hun sagde, hun havde en gave, og den går simpelthen igennem. Jeg har fået en gratis golden unicorn af Jule. Tusind tak, Jule. Det var rigtig, rigtig sødt af dig. Hvad kan vi give dig igen? Skal vi ikke lige give hende en fly og ride potion? Jeg synes, hun skal have en potion med fly og en potion med ride. Fordi at det er faktisk meget sødt. Så det kan godt være, det er en gave, og det kan godt være, det er gratis. Men lidt skal hun nok få for det. Lidt skal hun selvfølgelig nok få for det. Så sådan der. Vi kan ikke lide det der med gratis. Hvad kan vi mere give? Jeg kan simpelthen ikke lide det med gratis. Jeg synes også, at hun skal have et rich caravan. Yes, det er fint. Det tror jeg, hun bliver glad for måske. Det ved jeg ikke. Jeg bliver nok mere glad, fordi jeg har lige fået en golden unicorn og har traded mig til en golden griffin. Nu mener jeg kun en golden drage, og så har jeg dem alle sammen. Så det er mega fedt. Lad mig lige se. Så nu har vi to golden pets. Det er jo crazy. For blot få minutter siden, der havde jeg ikke et eneste. Wow. Okay. Jamen, prøv at se, vi har en Flyrate Golden Griffin, og vi har en Golden Unicorn. Og den Golden Unicorn er min, og jeg er sikker på, at den vil jeg gerne beholde. Så tusind tak, Jule. Jeg synes næsten, vi skal spørge, hvad den skal hedde. Så Jule, hvad skal den hedde, Jule? Hvad synes du, min søde Golden Unicorn skal hedde? Du bestemmer. Hvad synes du, den skal hedde? Jeg håber, hun kommer med et godt navn. Okay, Baloo er der en, der skriver. Hvad skal den egentlig hedde? Hvad skal min golden unicorn hedde? Det er spændende. Hvad med Hermione? Jo, det kunne da godt hedde Hermione. Det er jo fra, det er jo hende der fra Harry Potter. Og jeg plejer at sige, at jeg ikke har set Harry Potter, men jeg har endelig faktisk set Harry Potter. Eller det vil sige, jeg har set 1'eren og 2'eren. Jeg skal se hele Harry Potter. Endelig så har vi sådan fået filmene og sådan noget. For jeg har aldrig set Harry Potter, det har Mathias. Altså det er sådan, det er de fleste folks barndom af Harry Potter, men... Ikke lige min, åbenbart. Så er jeg i gang med at se Harry Potter for første gang nogensinde. Og det er også mega spændende. Så indtil videre synes jeg, at du er okay. Hvis du er nede af Hermione, skal hun så ikke have sådan en hat på? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om min golden unicorn skal have en hat på den måde. Har vi noget andet sådan lidt trylleagtigt? Det tror jeg nemlig ikke, vi har. Jeg ved det ikke helt. Hun skal have pink sko på. Sådan, Hermione. Jeg tror, vi finder et andet look til dig. Jeg tror, vi skal ind og shoppe lidt. Og vi skal altså også trade min Golden Griffin i dag. Fordi jeg ved ikke, om jeg har lyst til at beholde en Golden Griffin. Jeg har lyst til at trade med et Golden Pet. For jeg har jo ikke haft et Golden Pet, jeg har kunnet trade. Fordi efter jeg startede i skole og sådan noget, så er jeg virkelig dårlig til at holde streak. Altså, der går så længe, før jeg får mit eget. Så jeg har bare givet op næsten. Ikke helt givet op, men næsten givet op. Så er det jo. Men lad os lige først gå ind og se, om vi kan købe noget mere til Hermione. Og så tænker jeg, at vi skal smutte ind på en server, hvor vi kan trade min Golden Griffin. Og jeg ved egentlig ikke, hvad jeg kunne tænke mig at få ud af det. Men et eller andet skal vi nok få traded for den. I må lige sige, betaler jeg for meget eller for lidt for den der Golden Griffin? Jeg har ikke rigtig nogen idé om, hvad de der Golden Griffins er værd. Fordi de er jo meget værd, men de bliver sådan mindre og mindre værd, sådan, jo længere tid der går, fordi flere og flere får dem. Så på nuværende tidspunkt kan det godt være, at jeg gav sådan lidt for lidt eller lidt for meget, det ved jeg ikke. Men det må I lige fortælle mig. Jeg er i hvert fald sikker på, at jeg fik den her Golden Unicorn ret billig. Og gratis, at jeg så gav hende en Flyrate potion. Det var
Det var bare for hyggens skyld. Okay, så kunne det her være sådan lidt Harry Potter-agtigt? Eller en guitar? Eller, ej, hvor den sød, den her. Vi køber lige den her. Jeg er ikke sikker på, om vi skal bruge den. Vi har snart flere af været løbet tør for penge. Så hvis I ser mig, så kan det godt være, at jeg gerne vil passes, faktisk. Det kan faktisk godt være, at jeg begynder at blive passet igen for at få lidt flere penge. Fordi jeg føler, at jeg er ved at løbe tør. Og det føles ikke rart, det der med at være ved at løbe tør. Lad os også lige købe en solhat. Lad os se, om Hermione skal have noget af det her på. Det ved jeg simpelthen ikke. Altså, jeg har en tryllestav, så. Det er jo altid noget. Okay, Hermione. Hun går også den her på. Mega crazy. Jeg er altså ikke helt sikker på det her, men jeg synes indtil videre, så har jeg gjort hende lidt tøset. Jeg ved faktisk ikke, om hun skal vinger på. Er det lidt for meget? Jeg synes, brillerne er søde. Jeg ved ikke helt... Jeg kan næsten ikke se mit pet. Jeg har lige åbnet serveren op, så alle kan join igen. Og allerede nu er sådan helt proppet. Indtil videre, så beholder vi vingerne på. Men nu umiddelbart, så tror jeg kun det solbrillerne. Og skoene, vi beholder på. Det kan også være, vi skifter det på et tidspunkt. Men Hermione er et navn. Hermione, eller hvad man siger på engelsk, tror jeg. Jeg synes, det er cute. Det er mega cute. Så nu har vi altså sådan en her. Og jeg synes næsten, at vi skal gå ind på en server, der er igen privat server trade. Fordi jeg tænker, der er flere trades at lave derinde. Så vi skal altså trade den her Golden Griffin. Det er ikke fordi, at jeg ikke er glad for at kunne trade mig til en Golden Griffin. Det er bare fordi, jeg synes virkelig, at den har sådan en vildt creepy øjenbryn, og jeg ved ikke helt, hvordan jeg har det med det. Hvis jeg kan trade den til en drage, så ville det være så godt. Altså, jeg ville blive så meget mere glad for en drage, end for en Golden Griffin. Men nu må vi se, Lad os få den på en anden server, og lad os prøve at se, hvad vi kan trade for den her Golden Griffin. Okay, jeg har altså fundet min første trading server, eller jeg ved ikke, om det er en god trading server eller noget som helst. Men folk står inde på midten, så det er et tegn på, at det er en trading server. Okay, så min pets er her. Det er lidt underligt, at de ikke er ved siden af hinanden, når de er så ens. Hermione lader vi selvfølgelig være. Hun er min lille skat. Hun er rigtig sød. Prøv at se. Hun er mega sød. Yes, så hende lader vi være, men ham her, Golden Griffin, han skal altså have et nyt navn, som hedder... For trade. Så lad os sætte trades til. Og så må vi se, hvem der trader med os, og hvad de kan offer for min Golden Griffin. Jeg tænker, vi kan flyve, så kan folk se, at det er sådan rigtig sejt, der kan flyve. Ja. Er nogen, der vil trade? Den Golden Griffin. Ej, hvor tilfældig. En af mine kanalmedlemmer vil trade med mig inde på den her server. Ja, okay. Det er ikke lige noget for mig, Sofia. Det behøver string. Jeg tænker lige... Jeg tænker lige, vi ser... Hvad er den sådan? Den hedder Ava. Nå. Men hvordan får man grå solbriller? Der er en, der trader. Ej, hvor spændende. Okay, en neonbæver. Nej. Jeg tænker, hvis vi skal trade noget, så skulle det enten være en golden drage eller et eller andet pet, som man ikke kan få længere. Jeg tænker, det er noget eller det. Hvis ikke jeg kan få noget, der er sådan nogenlunde, så trader den ikke. Men jeg regner med, at vi trader den i dag. Jeg prøver i hvert fald at fortsætte den, indtil jeg finder en trade, jeg godt kan lide. Jeg ved som sagt ikke rigtig, hvad den er værd sådan overhovedet. Den er i hvert fald mere værd end den der. Decline! det er sådan lidt et underligt pet, fordi en golden griffin er et golden pet. Og det er svært at få et golden pet. Men når man får et golden egg, så er det jo ikke en golden griffin, man lige vil have. Altså, jeg ved godt, at der er nogen, der rigtig godt kan lide Golden Griffin, men personligt så vil jeg langt til at have en af de andre pets, hvilket gør, at det er egentlig ikke sådan rigtig en af mine favoritpets. Sådan er det jo. Men jeg føler ikke rigtig, at folk er interesseret i min Golden Griffin. Hvad hvis vi sådan rider på den i stedet? Nå ja, så flyver den stadig. Det havde jeg glemt. Jeg håber, folk vil trade med mig. Så jeg sidder bare og venter lidt, indtil folk de trader. Og ellers så må jeg finde en anden server. Så Elio her, hun vil altså gerne offer noget for min Golden Griffin. Det er ikke rigtigt det, jeg er interesseret i. Jeg gav altså en neon drage og en kænguru. Er vi mene? Det er nok mere værd end det der. Så nej tak, ellers tak. Hun prøver selvfølgelig igen. Jamen, så prøver vi igen, så Elio. Nej, jeg vil stadig ikke. Nej, vi trader ikke næste gang. Der er et andet bud her. En turtle? En enkelt turtle? Virkelig? Ved I, hvor nemt det er at få en enkelt turtle? Ved I, hvor svært det er at få en golden griffin? Altså, det tager rigtig lang tid at få en golden griffin. Og jeg har ikke fået et golden pet selv endnu. Men jeg har fået rigtig mange turtles selv. Så helt sikkert nej. Det er ikke et særligt godt tilbud. Jeg tror umiddelbart, at vi skal prøve at se, om vi kan finde en anden server. Fordi den her server virker ikke så rig. En dalmatiner kunne man godt overveje. Altså, hvis vi lige prøver. Prøv at se.
Hun har en dalmatiner, og det er faktisk en af mine yndlingspets i spillet. Jeg kunne godt gå med til at trade en Golden Griffin for en dalmatiner. Men jeg tror ikke, hun vil gå med til at trade en Golden Griffin for en dalmatiner. Eller en dalmatiner for en Golden Griffin. Det vil hun faktisk. Hun vil gerne trade den. Det er faktisk overraskende. Jeg vil ikke sige, at det er de samme, det er det samme værd. Men min dalmatiner er en af mine yndlingspets. Så i princippet, hvis det ikke var fordi, at jeg har det lidt anstrengt med at trade den allerede nu og sådan noget, så kunne jeg nok, altså nu har jeg jo en dalmatiner, så nu behøver jeg det ikke. Hvis jeg havde tre dalmatiner og manglede en, så havde jeg gjort det. Så selvom at jeg synes, det er en god trade, så siger vi, så siger vi nej. Vi siger nej, tak. Okay, lad os prøve Area Place inden. Ja, okay, en King Bee. Nej, tak. Nej, tak. Jeg tænker, vi skal prøve at finde en server, hvor folk de faktisk... Der er en, der har en Golden Drow. Hvem er det, der har en Golden Drow? Er det dig? Nej, ikke Join Family. Det er slet ikke det, jeg vil. Nej, men det er ikke hende her. Det er ikke hende her. Åh nej, jeg er så forvirret lige nu. Dig med Golden Drow. Dig. Yes, lige præcis dig. Ja, tak. Den her. Please. Jeg kunne godt tænke mig dragen. Tak. Dragen, tak. Det er lige præcis, hvad jeg godt kunne tænke mig. Eller hvad? Nå, det er hende her, der har dragen. Hun har faktisk... Nå, det vil hun ikke. Hvad hvis... hvad hvis vi lige prøver igen? Hvad hvis vi lige prøver igen? Jeg vil gerne prøve at få dit drage. Jeg har en kenguru, du kan få, måske. Der er en anden, der vil trade. Okay. Værsgo, en griffin. Hvad vil du give for den? En flamingo? Altså, det er nok ikke worth, men... en krokodille også. Nu begynder jeg allerede sådan, det kunne godt være worth. Fordi man kan ikke få dem her længere. Men man kan godt få den her, hvis man bare sådan kæmper for det. Jeg ved så ikke om altså nu er det nok nemmere at trade sig til de her end den her. Men stadig, altså det er ikke en dårlig trade. Måske er det, men det er sådan lidt svært. Ja, en flyride flamingo. Nej tak. Men jeg synes, det er sjovt at trade med den her, fordi jeg behøver sådan ikke. Jeg har ikke lyst til at have den her, men derfor kan jeg tillade mig at trade den, hvilket gør det lidt sjovt, fordi det er ikke lige hver dag, jeg har et golden pet at trade væk. Jeg kunne også trade min unicorn, hvis jeg finder en eller anden virkelig god deal. Jeg ved ikke lige, hvad jeg godt kunne tænke mig. Jeg kunne godt tænke mig et diamantæg. Det kan være faktisk godt. Så hvis jeg finder nogen med en diamantæg, eller en candy cannon, så er jeg på. Altså, det er nogle af de ting, jeg godt kunne finde på at trade. Så jeg tænker umiddelbart... der er en mere, der vil trade. Men jeg tænker umiddelbart, at jeg finder en anden server. Nu er det sådan en primært kanalmedlemmer, der begynder at trade med mig. Så vi smutter altså ind på en anden server i stedet. Okay, jeg har fået en trade på en Neon Flyride løve. Hvordan ser sådan en overhovedet ud? Jeg har en eller anden idé om, den ikke er særlig køn. Men... jeg tror ikke lige, det er en trade, jeg har lyst til at trade. Er det hende herovre? Jeg tror, det er hende, der gik herind. Jeg vil altså lige se, hvordan den ser ud. Men umiddelbart, så kan man nok ikke tørre at trade mig til den. Er den her neon? Hvis den er neon, så er den godt nok kedelig. Ja, det kommer ikke til at ske. Jamen, hvad med dig? Over easy, Sofia. Vil du trade noget for den her neon griffin? Eller ikke neon griffin, golden griffin, selvfølgelig. En griffin og en king bee. Nej. Og en nyeren ginger cat. Jamen, altså, jeg tror kun, jeg vil trade legendaries, eller så skal det være nogle rigtig gamle pets. Umiddelbart så nej tak. Overhovedet ikke. Fordi den er altså svær at få. Man skal tænke på, hvad kan man nå at få i de mange, mange dage, det tager en at lave sin streak. Hvad har jeg nået at få på den her tid? Ret meget. Så det er forholdsvis meget værd, vil jeg mene. Men jeg tror umiddelbart ikke, den her server er noget for mig. Jeg tror, jeg prøver at finde en anden en. Og så må vi se, om der er noget bedre derinde måske. Nu er jeg joinet en anden server. Den er højst sandsynligt rigtig, rigtig dårlig. Men lad os prøve at se. Den er i hvert fald ikke dansk. Er der folk i midten? Det er det, der er vigtigt. Er der folk i midten? Hende her har en giraf. Lad os prøve at trade med hende her. Og se, altså hvis vi kan få en giraf, så 100%. Det vil jeg gerne. Men umiddelbart, så ser det ikke ud som om, der er de vildeste trades at kunne få herinde. Hallo, du havde en giraf. Kom tilbage med din giraf. Please. Den larmer den i spil. Vi må hellere gå lidt væk. Den der giraf, den er måske mindre værd. den giraf med solbrillerne. Lige meget hvad sej den er, så tror jeg altså ikke, man kan adoptere den. Desværre. Altså, det kan jeg nok godt, men jeg kan nok ikke finde den i mit inventory. Men nej, jeg tror heller ikke, den her server var noget for mig, så jeg tror, vi skynder os ind på en ny server. Okay, der er den anden server, og jeg brugte rigtig lang tid på at komme her, men den er ret skuffende. Jeg kan godt lide den her hest, men jeg vil aldrig nogensinde trade den. Jeg tror, jeg smutter ud og finder en ny. Det her kommer til at tage hele dagen at optage.
nu er jeg endelig kommet ind på en server, som faktisk ser virkelig, virkelig god ud. Den tog mig også kun lige sådan, det ved jeg ikke, 20 minutter at komme ind på, eller sådan noget. Så nu vil vi se, om der er nogen herinde, som er interesseret i min Golden Griffin. Jeg har i hvert fald set, at det var en Golden Drag. Nu er den lidt forsvundet. Jeg kunne godt tænke mig en Golden Drag. En neon krokodil er faktisk vildt cute. Der er også en Frost Dragon. Jeg kunne godt tænke mig at trade den for en Frost Drag, tror jeg. Mest bare fordi, at Frost Drager, dem kan man trade for ret meget. Jeg tror, jeg kan få mere for en Frost Drag end den her. Så hvis jeg får traded en Frost Drag, så er det meget godt. Hvis ikke, så er det bare sådan der. Lad os prøve Kiara her, om hun vil trade en Frost Drag for min Golden Griffin. Det tvivler jeg virkelig på, men lad os prøve. For en ule, evil unicorn, krave, ule eller neon uni. Så vi mest bare have en ule for den. Jamen, det har jeg desværre ikke. Elephantis dragon til gengæld har noget for den. En neon guldrotte. Nej, det er bag. Det er i hvert fald bag for mig. Det er ikke lige mig. Nej tak. Hvad med en evil uni? Det er en neon evil uni. Aha. Okay, det vil hun virkelig ikke. Her er der en evil uni. Jamen, hvad kan vi mere? Altså, nej, det vil hun slet ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor de slet ikke vil. Hvad med en neon ule? De vil bare slet ikke trade. Okay, lad os prøve. Neon ule. Og så for en golden griffin. Nej. Det er bare som om, at det er sådan virkelig offensivt af mig at sætte sådan en ind i trade-vinduet. Og jeg tænker også, en mega neon unicorn bliver ret svært. Så skulle det næsten være fordi, jeg lagde noget mere ind. Jeg har altid gerne vil have sådan en tombstone. Umiddelbart så tror jeg ikke, jeg kan få den. Lad os lige prøve at lægge nogle flere ting ind. Jeg kunne vildt godt tænke mig en tombstone. Lad os lige prøve med... En griffin og en neon unicorn. Kan jeg så få en tombstone? Jeg kunne vildt godt tænke mig en tombstone. Jeg tror ikke, at hun vil amen. Det er fordi, hun selv har den, så vil hun ikke. Okay, Cecilie FR123407 er altså logget på. Og det er faktisk ret spændende, fordi det var hende, der vandt en kangaroo, som var heldig at få, som jeg så valgte at give væk. Og det er altså Cecilie FR123407. Og jeg skal selvfølgelig ikke have noget for den. Så hun skal bare lige fjerne sin tøjmonkey igen. Ja, gratis. Gratis. Jeg tror ikke helt, hun forstår det. hun kan da ikke bare decline en gratis kangaroo, altså... det er lidt som om, jeg bare bliver nødt til at accepte, men jeg føler, jeg bliver nødt til at give den tilbage til en bagefter, så. Fordi jeg skal ikke have den. Oh my god, Cecilie. Ved hun overhovedet, hun har vundet den? Altså, hvor blev hun af hende, Cecilie, der? Prøv at høre her. Du bliver ligesom nødt til det. Hvad er det der? Hvad er det for et køretøj? Det ligner lidt, det er en gave. Hun har i hvert fald skrevet fra et eller andet. Men altså, prøv at høre her. Jeg gider ikke. Jeg skal bare give dig en kangaroo. Jeg skal ikke have noget for den. Det er en giveaway betyder. Jeg skal ikke have noget for den. Fan, jamen det ved jeg godt. Kan jeg ikke bare please få lov at give dig en kangaroo? Okay, Cecilie, det er så til dig. Det er gratis. Free til Cecilie. Come on. Come on, nu må du forstå det. Det er kleinet. Jeg tror ikke engang. Altså, jeg har addet hende, og det er derfor, hun kunne join mig. Men jeg tror ikke, hun har forstået, at hun har vundet giveawayen. Ja, jeg tror ikke, hun har læst, at hun har vundet den. Hun skriver, yay. Okay, jamen så trade med mig, Cecilie. Altså, så må du ligesom lige trade med mig. Okay, jeg prøver igen om 2 sekunder. Okay. Please, nu vil jeg ikke have noget for den. Nu skal jeg bare give dig den. Det var fordi, du fandt giveawayen. Okay. Okay, sådan der. Jamen, så gør vi det. Så gør vi det simpelthen. Boom. Kom nu. Sådan der. Yes. Yes, vi gjorde det. Godt så. Okay, nu skal vi ud og trade videre. Jeg har aldrig prøvet at opleve, at det var så svært at give en kænguru væk gratis. Men åbenbart. Åbenbart. Gud. Okay, der er en med en gulddrage. Og jeg kunne vildt godt tænke mig at trade den til en gulddrage. Det er faktisk mit højeste ønske. Så please. Og så kan vi adde noget. Vi kan adde den her. Come on. Please. Okay, hvis det her går igennem, så er jeg helt fint tilfreds. Kom nu. Jeg vil så gerne have en drage i stedet. Så gerne have en drage i stedet. Kom nu, Alex. Men hvad vil du mere? Add a bad legendary, please.
Det har jeg lige gjort. Der er en dårlig... Okay, hvad kan vi mere finde på at give ham? Altså, han siger, en dårlig legendary. Vi kan jo sagtens give ham... Vi kan godt give Nils. Jeg kommer ikke til at savne Nils. Så... Okay, Golden Griffin, Nils og en bi, som jeg ikke kommer til at savne. De her to pets, ærligt, jeg kommer ikke til at savne dem. Så hvis vi trader dem til en drage, så er jeg fint tilfreds. Det kan godt være, det er en dårlig trade. Det kan godt være, at jeg ikke engang accepterer. Nu må vi se. Jeg har tilføjet en dårlig legendary. Nu må du ligesom lige... En god... Jeg tror ikke, han har lyst til at trade den. Nej, tak. En golden unicorn? Jeg tror ikke, vi kan få den dog. Lad os lige prøve at tilføje lidt forskellige ting. Den her. Og lad os også lige tilføje Nils. Og lad os tilføje den der hedder Simmer. Bare lige igen, for at se, om vi måske kan få noget andet for den. Er det en ny person? Okay, så det her det er en ny person. Og vent. Det er en, jeg kender. Okay, lad os prøve at se, hvad hun vil trade for... kan vi få den? Kan vi få den? Jeg kunne virkelig godt tænke mig den. Jeg er ligeglad, om jeg kommer af med en king bee. Jeg kunne virkelig godt tænke mig den der. Kan vi det? Anna, du må lige fortælle mig. Kan vi det? Eller så må jeg lige adde noget mere. Men jeg kunne virkelig godt tænke mig en drag i stedet. Det kunne være så fedt. Kom nu, yes! Yes! Det var en god trade, det der! Det var en god trade! Okay, indrøm lige, det var en god trade, det der. Jeg fik lige en flyrat nær en drage i stedet, eller en golden drage i stedet. Og hun skriver, oh my god, tak. Det er overhovedet ikke en god trade. Altså, fordi hun ved, hvem jeg er, så tænker jeg lige, vi skal give hende lidt mere. Fordi jeg synes egentlig ikke, jeg skal have en witch caravan, for jeg har en i forvejen. Hun skal have en bananbil. Og hvad kan vi mere give? Fordi jeg synes ikke, altså jeg kunne ikke engang få en drag før, og jeg sådan addede mere. Så hun får lige det her også. Du får lige det her også, Anna. Lige før, så skulle jeg give mere for en. Og nu har jeg bare fået en billigere, og hun blev glad, og hun sagde, oh my god, tak. Så nu får du lige tilbage, Anna. Sådan der, Anna. Am fantastisk. Så fik vi faktisk et par, jeg godt kunne tænke mig. Nu har jeg, prøv at overveje det. Nej, men den er ikke fly... Jo, den er flyride. Nu har jeg både en guld drage, og jeg har en guld unicorn. Hvor mange gange har jeg sagt neon drage og neon unicorn? Det ved jeg ikke. Så får jeg lige ret mig selv eller sådan noget. For det har jeg sikkert gjort mega mange gange. Så nu har jeg faktisk begge dele, og begge er mine. Så jeg gik fra slet ikke at have nogen, til jeg nu har to. Og det er jo mega fedt, faktisk. Jeg ved ikke... der er mange frost dragons. Man kunne godt lige prøve, ikke? Man kunne godt lige prøve. Lad os lige trade med... ikke join family. Jeg gør det altid. Det er en fejltagelse. Lad os prøve at trade med nogle af dem her. Okay. En fly ride golden drag for en frost dragon. Det tror jeg ikke... Nej, det siger man ikke nej til. Det siger man selvfølgelig ikke ja til. Jeg ved det ikke. Jeg synes egentlig, jeg har forholdsvis tilfreds. Jeg har lige lyst til at vise... Og vi kan lige prøve igen. Jeg har næsten lige lyst til at vise, at jeg fik den. Og jeg gav en, altså fik den billigere. Anna, i stedet for ham der Alex der, som bare ville have overpriser. Han blev ved med at sige, at det er en dårlig legendary. Jeg smed en dårlig legendary. Så var jeg sådan, ej, jeg vil have en god legendary. Sådan, nej, nu stopper vi. Så vi har Hermione, og vi har min drage. Vi kan ikke ride på den. Kan vi købe det? Vi kan godt købe det. Jeg vil gerne kunne ride på min unicorn, okay? Ellers er det ikke fedt at have en unicorn, hvis man ikke kan ride på den. Så lad os lige få en ride golden unicorn. Oh my god, nice. Prøv at se nu. Oh my god, slay. Eller hvad man siger. Siger man stadig det? Det ved jeg ikke. Men jeg synes, vi er så sej ud. Som sagt, så fjerner lige vingerne. Jeg synes ikke, vingerne er så fede. Lad os lige gøre sådan her. Der må jeg bare sige tak, Jule. Jeg er rigtig glad for Hermione. Hun er mega cute. Okay, skal det her så være... Nu hedder den Dino, og det var faktisk det, min neondrag hed. Så jeg har tradet en neondrag plus noget andet. Gav jeg en kenguru også? En neondrag og en kenguru for en gulddrag. Og den synes jeg skal hedde... Så synes jeg nærmest, den skal hedde Harry, fordi det er ret sødt. Så kan vi køre det tema. Så skal vi prøve at se, om den også kan blive lidt Harry Potter-agtig. Lad os lige prøve at se. Et halsterklæde kunne faktisk være et godt bud. Det kunne faktisk være et rigtig godt bud. Sådan en lille et eller andet. Ja. Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om det bliver sådan. Vi mangler lidt nogle ordentlige briller. Men jeg synes faktisk, den er god lige nu. Lad os lige prøve med troldmandshatten.
ikke fordi den giver super meget mening. Oh my god, oh my god, prøv at se. Han er cute. Den hedder KK, fordi hun havde fået den af mig. Og Simmer, jeg håber, du er glad for den, Anna. Og som jeg nok er glad for den her, det er Harry. hvis der er nogen, der har nogle runde briller, eller ved, hvor man kan få dem, jeg tror ikke, de er der endelig nu i hvert fald, så må jeg lige sige til, for jeg kunne godt tænke mig, at Harry ligner lidt mere. Så er vi både Harry og Hermione, er det ret cute. Så det er i Julies ånd, at vi har gjort det sådan. Lad os lige se, der er ikke nogen herinde, vel, som er lidt mere Harry Potter-agtige. Hvad har vi her? Et halsterklæde mere, og... Det er det der badge der. Ja, det må bare være sådan. Det kan være måske, at trader den her væk på et tidspunkt. Jeg kommer nok aldrig til at trade unicornen væk. Men det er bare fordi, jeg er bange for, at de mister værdi på et tidspunkt. Og så er de sådan lidt, og hey. Så vil jeg hellere sådan trade dem, mens de er mere værd. Og man kan få mere for dem. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I har set med. Hvis I er nyt at se med. Og hvis I synes, tradesene var gode, eller hvis I synes, I ikke er gode, så vil jeg meget gerne gå ned og skrive det i kommentarfeltet. Og husk at smide et like på den her video. Og så må jeg ellers bare have det rigtig, rigtig godt til næste gang, vi ses. Hej hej!